Lasse og Tobias, de har lige fået en lille gave fra Jan. Litauisk brændevin. 1 liter. 50%. Med de 2%. Så Jan Brønd, han havde Tom Lille 10 ml, 10%, så er vi også. sammen med Freddie Mercury. Jan Brønd og Freddie Mercury. Optager du det? Ja. Sjovt tur. Ja. Ja, vi skiftede også. Så i lufthavnen var vi med løs. Så kom vi ind på Liverpool Street, så under undergrund. Så skiftede vi igen ved Houston Square og kom så med Virgin Train her helt op til Liverpool. Hvor kom I ind med tog eller med bus? Og det er generelt sådan, at alle kineser. Der er også dem, der bare holder på.